This is brought to you by Lion Bar. Men du sagde lige, du var fra Odense. Nej, jeg får kalde minde af, du ved, ude af fiskerne går jo. Det er nemlig rigtigt. Ja, det er. Men sig mig så en gang, når man så er i Odense, og man kommer fra København, eller whatever man kommer fra, jamen hvad sker der så, når det øser sådan ned, som det gør i Odense? Hver gang man er i byen. Det er noget lort. Man kan have en rigtig meget, meget hurtigt. Altså nu havde jeg Pernille røget. Det er røget det her. Ja. Selvom det er lidt soft, men så er det stadig king size. Løver, du ved. Kan vi gøre sådan et kamera lige? Ja, nemlig. Jamen hun sagde lige, at man skulle slå et bål op her under magasin, og så skal man hive guitaren frem og så spille nogle sange. Hvad synes du om det? Jo, du får tæt frem det her pisse, og jeg er stadig til lykke. Men hvor er du på vej hen? Ind på Lux. Der er pisse varmt, der tør med dammen. Ja. Og ved du hvad? Der er masser af lækre sild. Det er der. Lækre fyre. Ja, der er pas. Nej. Vi tager den lige om. Vi tager den. Take 2. Der er masser af lækre sild. Yes. Og masser af lækre fyre. Nej! Nemlig! Sådan der. Og så til sidst, vi takker, hvad hedder du? Ulrik. Rasmus, takker vi lige her for samtalen. Og vi siger fra Lion Bar kanalen. Tak skal du have. Det var i orden. Og god aften. Tak.